Jeg kan godt lide at lave pokerchips og et spil med biler. Det er lidt anderledes. Jamen, det er sådan der, at alle mennesker og alle elever, de har en måde eller måder, som de lærer bedst på, og det kan være meget forskelligt fra person til person. Leonore har blandt andet den læringsstil, der hedder taktil. Det er den læringsstil, hvor man er rigtig glad for at lære, mens man sidder med noget i hænderne. Man har nogle klodser eller noget andet, man kan sidde og rode med, mens man lærer. Den måde, jeg imødekommer det med, når jeg har Leonore, det er netop ved, for eksempel at vi laver matematik med pokerchips, eller spiller spil med biler, eller vi bruger bolde, så hun har noget, hun kan ligesom have i hænderne, og på den måde lære, mens hun har noget i hænderne. Vi har lavet skattejagt, og vi har lavet domino. Man lærer noget. Faktisk, man lærer mange ting. Det bliver lidt sjovere, fordi det er anderledes.